markant større efter de der mindre cykelbutikker og større kæder også begyndte at sælge cykler med fast navn, fixed. Jeg synes jo bare, det er en cykel, som er lidt anderledes altså i forhold til de andre. Altså det er lidt sjovere at køre på, altså man, hele den der følelse af, hvordan det er at køre på en banecykel. Ikke? Kommer der rigtig, rigtig mange mennesker, og mennesker, jeg ikke har mødt før og set før, som også møder op til at vente, så på den måde er det jo rigtig, rigtig fedt. About this track is that it is very close, narrow, short, and to be the fastest on the track, you have to be very powerful to go on the red line. The bikes at the Red Bull Minidrome have to be fixed gear bike with just one gear, no brakes, a very, very simple bike. Det er fedt, at et stort event som her, den her kan samle så mange forskellige infektionsinteresserede mennesker i København. Jeg har aldrig set sådan noget her før. Det er fedt med sådan en mini-drone. Jeg har kun set de store baner og har aldrig selv prøvet det før. Altså min teknik, da jeg kørte ned på banen, det var, at jeg tænkte, at jeg skal bare give den fuld spade. Og så bare lade være med overhovedet at tænke på, at de der streger, linjer og noget som helst andet. Du skal op på et skrå, læne dig meget ned i banen. Jeg ikke være så bange for at falde ned af, og ikke komme for langt op. Det så meget, meget svært ud, men efter man kommer i en rytme, så kører den bare. I came here, I wasn't expecting nothing at all, man. Because Leo and Otto, they were like really strong. I was just focusing on keeping in next to the red line and not going over, like on the other side, and just staying as much as I can inside and just like pushing as hard as I can. Yeah, I like this event. Okay. So I just like definitely gonna go for next one.